Sådan. Så er vi lidt mere med lidt Happy Wheels Gaming. Og med Justin Bieber. Lige. What's up, Justin Bieber? Mor! Ja, alt for vildt! Mor! Åh, lol! Nej, nej, nej! Nej, nej! Jeg dræbte mig selv! Jeg kan ikke gøre noget. Mor! Chuck Norris! LOL! Og kæft, det er så godt det der. Mor! Hold kæft, mand. Mor! LOL, jeg kan stadig ikke bruge dem. Åh! Mor! LOL! Okay, start forfra. I want your fucking Justin Bieber. Det er så vildt det der. Nej. Why is there not turkey? Nej. Nej. LOL, jeg lever stadig. Jeg lever stadig. Ej, nu lever jeg ikke længere. Mor. Mor. LOL. Nej. Ninja. LOL. Ja, du fik Chuck Norris. Nej. Awesome. Det er sådan Bieber, der var. Big fat ass. I want the fucking. Mor. Nej, nej. Mor. Hold kæft, det er godt. LOL. Ja, jeg prøver lige en runde til. Hold kæft, det er så godt ud. Du kan stadig fortsætte. Du kan vinde det her løg. Justin Bieber. Prøv lige at se dine ben. Kan man overhovedet undgå at ramme ham? Ja, hvis man ikke går efter ham. Fuck, jeg er træt. Der kan man da snakke om at være ninja. Nej. Nej. Mor. Nej, nej. Mor. LOL. LOL. Triple. Jeg blev sgu mobbet der.
Beautiful! Hvad sker der lige for, han tager alle dem der? Kom nu til Chuck Norris! Okay, nu skal jeg godt lige på. Så tager du over, så er det bare lort. Butters! Lol, du kan ikke nå dem. Hold kæft, et fail. Why is my turkey? I want the fucking sandwich! Bieber, fucker! Bare Bieber meget, mand. Hvorfor bliver vi ved med at grine af det samme med Justin Bieber, der bare bliver totalt Fordi vi pisser overtrætte. Jeg skal skide i grin, mand. Nu får jeg gås ud af alt det skideri. Det falder bare sammen til sådan nogle fede ninja. Ninja! Ja, mand. Du er faktisk ved at vinde. Næste dem, den er det. Nej, hvad laver du? Du mangler bare lige Chuck Norris og awesomeness. Nej! Kom nu. Why is there no Nej. Just, ved du hvad, Chuck Norris? Din fucking wow-nørd. Ja. Nej! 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 Det var ikke ham der awesome. Hold kæft, mand. Så nu er det Christian igen. LOL! Ja. LOL, han bliver på. Hvad fanden laver du? Justin Bieber? LOL! Du mangler bare Chuck Norris. Det er så perfekt. Moskus. Nå, jeg får pokker. Det kunne være nice, hvis jeg havde fået ham. Fuck, det der. Yeah! Nej. Nej, Kom nu. Last chance. nej. Nej, det sker bare ikke. Nej! Det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan. Nå nej, jeg skulle også have ham der to be. Og der er ikke nogen jetmotor eller den. Hold kæft, mand. Hvor mange gange er det lige sket for Tobias? Prøv at smide Justin Bieber. Jeg vil jo prøve at lade være med at ramme Justin Bieber, hvis det er muligt. Det kan man ikke. Kan man? Jeg tror ikke, han kan. Jeg tror ikke, Jeg er godt sammen. PewDiePie brystet. okay, man sidder. Prøv at tænke, hvis Nej! hallo, hvis der kun står Bieber tilbage. Prøv at tænke, hvis Bieber står alene tilbage. LOL! Ja! Godt gået, fast. Nej! Nej! Ja! Ja! Nej! Nej! Det... Jamen, han fod er stadigvæk på! Så vi vandt ikke! Hold kæft! Hold kæft, mand! Det var den første, det her. Hvad var det? Vi ses. Ja. Hygge jer alle sammen. Hej, hej. Hej hej.